Lillebælt udbyder netop nu vilde naturoplevelser med et areal på over 300 kvadratkilometer. Der er tale om en vidunderlig placering med havudsigt og charmerende broer, der forbinder områderne i Danmarks største naturpark. Der er højt til loftet, og en kælder på 80 meters dybde gemmer på vilde vidunder ud over det sædvanlige. Som noget helt særligt finder du et hav af svømmende marsvin. Tag en rundvisning i de skønne naturområder, der byder på oplevelser for hele familien. Og beliggenheden med udsigt til Bølgen Blå, det er naturligvis en femmer.